Hvad? Hvem ringer nu? Andreas, for helvede, mand. Den der mediefag, det der film i dag, vi skal aflevere i dag. Vi har ikke lavet en skid. Hvad fanden gør vi? Hvad? Er det i dag? Ja, så må du sgu ellers skynde dig at komme herom der, så kan vi filme. Hvad så er du klar til at komprimere med? Vi må heller ikke langt ud. Hold på lige nu. Hvad, Jacob? Nu skal vi fandme finde den idé. Ja, enig. Det skal jeg fandme. Mere det der, Andreas. Det er jo lort. Er det ikke fint? Det er en lortig idé, jo. Ved du hvad, Andreas, jeg har en meget bedre idé. Prøv det her. Kom. Sådan en vest, ikke? Cover det her. Pistoler det hele. Så skal vi skyde hinanden ned. Prøv lige at forestille dig det. Ej, det går sgu ikke. Altså, hvor skulle vi få sådan en hat fra, for eksempel? Eller pistoler, eller sådan noget. Jeg har det. Vi kunne lave en science fiction film. Med lys og sådan noget. I fremtiden. Prøv lige at forestille dig det. Andreas, prøv at tænke dig om. Altså, det er en lortig idé. For første, du har ikke lysør. Og fanden vil du finde en mask og en kap og alt det der lort hen? Ja. Rumvæser, hvad fanden tænker du på? Hej drenge. Hvordan går det med filmen? Ikke særlig godt, vi har næsten brugt hele dagen på det her. Vi har sgu ingen idéer. Hvad med at lave en film om det så? Ja. Jeg har den nu. Jeg ved, hvad vi gør. Ej, det er godt det her. Jeg ved det nu, Jacob. Vi gjorde det fandme. Sådan, mand.